Så er det ambulancetid. Okay, fyr, kom så her da. Det skal du simpelthen ikke bryde dit lille hoved med. Det er jo ikke så sjovt at være jæger, hvis skyerne kan skyde igen. Bror kanin! Hvad er den lille lysrøde kanin med brun i åndehylderne? Carsten, min ven. Godt at se dig. Det vil jeg da skibe. Det er lidt, du kan klare den med kontanter, så må vi gå over til naturale. Et hul er et hul, jo. Perker I, eller hvad? Ja, man kan ikke ligefrem sige lige i morgen. Alibaba. Hvor er det søster så gemmer sig, hva'? Ja, det er godt med dig, Mohammed. Men ser vi noget til det? Hva? Jeg er Mohammed, og fortæller I nogensinde jeres piger om, hvor det fragt er, hva'? Jeg gifter med det. Hvad gør du ikke? Og sig, hvornår har du fået den idé ind i hovedet, min fine ven? Så er det hele Sahara lige fra Pizza 2000. Nå, det tror du. Bare fordi vores lille Polle har fået fine fornemmelser. Fordi han render rundt efter en, der ikke lige synes, det passer hende at spise svinkød. Eller noget andet kød for den sags skyld. Med mindre dyrene har gået med tørklæde hele livet. Nej, jeg tror nej. Siger I, at drikker numsjuice, eller hvad? Nå, der morgen, der har du bare stået ned i den kirke. Hvad så, din halvskalte popsanger? Ligger du bare der og færer den af til langt op på dagen, mens vi andre, vi må ræde trøne ud? Nå, for der hakken er lavet om, hva'? Med en lille chilipepper. Hat. Hvad helvede, Polle? Har du fået overtalt en af spasserne ud fra mongolfarmen? Det er godkendt. Det ikke er kraft, det med at sulte på. Har du ligget og vasket op en nat? Ja, det vi i fagsprog kalder akut passion. Hun var en brændende lure med bål i det bæreste hul. Det var en smask vågen nat. Gitte, kan vi lige få 3 billerpaller hernede? Ja, hvad fanden snakker du om, det? Jamen, det lige er sjovt. Skal du måske aldrig give en omgang? Gitte, vi får lige en lavkage hernede. Så er det bare at puste ud, gutter. Skal vi lige have en pillerpaller midt i alt bryllupsplaneri? Du kan jo starte med at sige dag til dag her. Hun har store kasser, hun er åben, og hun barber gren som en tryklufthammer. Jeg har i hvert fald ikke fået rundlæber af fløjt. Man skulle kraftedeme tro, du skrev på romanbladet med alt den lyserøde bøsnak, du fyrer af nogle gange, Polle. Hvad får vi lige den også, Polle? Ved du hvad, Marker? Du ser godt nok lige lidt åndssvag ud med den der pivrenser rundt om halsen. Og ved du hvad mere? Du har garanteret pille mere ved Linas bryster, end jeg har. For ved du hvad, jeg kan ikke kende forskel på dem og hans far. Røv! Er det stadigvæk den ægte kærlighed, du liger af dig? Det er ret uden på film, den findes.